skal prøve at se lidt på en sammenhæng, en mulig sammenhæng imellem den lutherske tænkning og på den anden side velfærdsstaten. Og skal vi gøre det, så skal vi nok prøve at tage udgangspunkt i det, jeg vil kalde det fundamentale lutherske dilemma. På den ene side har Luther en tanke om, at menneskets tro bliver skænket af Gud, uden vi gør noget til gengæld. Så kommer der hos Luther en meget, meget vigtig tilføjelse. Den nemlig, det sætter mennesket frit. Og så må man jo spørge sig selv, hvad i himlens navn betyder det, at mennesket bliver sat frit? Og det kunne vi godt tale længere om. Men i den lutherske version, der er svaret meget enkelt. Der er svaret nemlig, at mennesket sættes frit til at gøre godt for sin medmenneske. Tjene medmennesket gavn og glæde. Og det betyder jo sagt sådan på jævn dansk, at den raske skal hjælpe den syge, den rige skal tage sig af den fattige, og den stærke skal tage sig af den svage. Det er jo sagt sådan lidt højtideligt næstekærlighedsbuddet. Det interessante det er, at dette næstekærlighedsbud hos Luther så at sige har to dimensioner. Det er på den ene side noget individuelt. Det er noget med, hvordan skal jeg behandle det andet menneske, ansigt til ansigt. Men det er også, fordi det er en grundlæggende luthersk pointe, at samfund, det kan vi ikke bygge på kærlighed og på tro. Der skal noget andet til. Der skal en øvrighed til. Der skal regler til. Og derfor har næstekærligheden hos Luther også en kollektiv, en skråstreg, næsten politisk dimension. Hvordan hænger det så sammen med tanken om, at vi har udviklet en gang i 1950'erne, nu er vi altså 450 år efter Luther, vi har udviklet en velfærdsstat. Og der vil jeg jo sige om denne velfærdsstat, jeg taler overhovedet ikke overflade. Pensioner, kontanthjælp, glem det. Vi taler om velfærdsstaten sådan nede i det, vi teknisk kalder dybdestrukturen. Hvad er en velfærdsstat dybest set for noget? Og det vil sige, at den springer jo sådan set ud af en oplevelse af, at vi som mennesker er fundamentalt afhængige af hinanden. Og når vi er afhængige af hinanden, så har vi også magt i forhold til hinanden. Men denne magt, den krydses jo så på en eller anden sælsom vis af dette med næstekærlighedsbuddet. Og det vil sige, at vi står jo så netop med den lutherske spænding, fordi nu havde vi jo nok på den ene side, at vi skulle sådan og sådan. Men så havde Luther samtidig en anden opfattelse. Den nemlig, at vi er som mennesker nogle skiderækker for vor Herre. Og det betyder ja, altså, at han sagde det ikke lige på den måde. Han sagde, at vi var indkroget, eller vi er indkurvet i os selv. Og det betyder, at vi er selviske, og vi er selvcentrerede. Og så står vi jo med den spænding imellem kærlighedsbuddet og selvcentreringen. Og det har vi gjort igennem århundreder, og det var også det, vi gjorde i 1950'erne. Vi stod med denne spænding. Folk ved godt dybest nede i deres sorte sjæle, hvad vi skylder hinanden. Men på den anden side, så ved vi også godt, det har vi dele med ikke lyst til at virkeliggøre. Men så kommer pointen jo, at man ved dannelsen af den såkaldte velfærdsstat i virkeligheden går ind og sætter nogle regler. Vi laver nogle regler, som sikrer, at vi opfører os i forhold til hinanden, som om vi udøvede denne næstekærlighed. Som om vi udøvede denne næstekærlighed. Og det betyder jo sagt på en anden måde, at vi så at sige, det kender vi jo fra salig Homer, ikke? Odysseus, der skal rejse hjem efter at have ligget over foran Trojas mure. Vi binder os til masten. Og det er jo så det, der er pointen, at velfærdsstaten var i en vis forstand udtryk for, at vi så at sige åndeligt billedligt talt binder os til masten, sætter regler, som gør, at vi opfører os i forhold til hinanden, som om vi elskede hinanden, selvom vi dybest set godt ved, gud gør vi ej. Så pointen her, det er altså, at vi laver et samfundssystem, der fungerer i virkeligheden, kan man sige, som en slags næstekærlighedens surrogat. Så kan man sige, hvordan fungerer det så? Jamen, det har sine store problemer. Fordi vi kan udtrykke det på den måde, at velfærdsstaten så at sige tilbyder os at få noget, uden at vi giver noget igen. Noget for ingenting.
Hvis det skal fungere, så forudsætter det i hvert fald 3 ting. Mådehold, generøsitet og arbejdsvilje. Så kan vi sige, hvad er det, vi har skabt her? Ja, vi har faktisk skabt et samfund, som minder kolossalt meget om det idealbillede, som Luther skabte. Han talte om samfundet som det store hospital, hvor alle tog sig af hinanden. Og det var just, hvad velfærdsstaten også ville. Så kan man selvfølgelig til allersidst spørge, hvis vi nu leger med den tanke, at der er en luthersk påvirkning på denne velfærdsstat, hvordan i himlens navn gik det så til, at velfærdsstaten allerede efter 20 år gerådet ud i store problemer, og i virkeligheden er på vej til at blive opløst og bevæge sig over mod en konkurrencestat?